Ja, det skal jo ikke nogen hemmelighed. Jeg har jo faktisk flere gange stillet forslag tidligere om, at vi oprettede en visitbogordning i kommunen. Jeg også foreslog i sin tid, da vi havde borgerrådgiveren, at det blev en funktion, der blev knyttet sammen til borgerrådgiverfunktionen, der også kunne fungere som visitblogger. Og det er helt sikkert noget, der mange steder har været med til at afsløre virkelig alvorlige ting. Og man kan jo sige, hvad vil egentlig det største succeskriterie for kommunen ved en whistleblower-ordning være? Det vil vel dybest set være, at han får, eller hun får en række henvendelser, som så bagefter viser sig at være grundløse. Det vil vel egentlig være det største succeskriterie for kommunen. Succeskriterie nummer to vil vel egentlig være, at han får en række henvendelser, som desværre så viser sig at være korrekte, og vi så får mulighed for at rydde op i ting, der fungerer forkert. Så som udgangspunkt går jeg ind for det og bakker op omkring, at vi arbejder videre med det. Jeg er ikke enig i, at det nødvendigvis skal være en ekstern ordning. Personligt synes jeg, den burde knyttes sammen med en borgerrådgiverordning, for det mangler vi også, men det kan vi også stille og roligt arbejde videre med. Jeg ved, et andet parti i byrådet rent faktisk har planer om at stille, har stillet et sådan forslag også om, at vi skal arbejde med det. At det ikke er noget frem til byrådets dagsorden endnu, er så en anden sag. Og det forslag støtter jeg selvfølgelig også, da jeg til oprindeligt også var blandt støtterne og forslagstiller til, at vi skulle have en borgerrådgivning i den første byrådsperiode, jeg sad i byrådet. Så fuld støtte fra Enhedslisten til, at vi arbejder videre med at få etableret en whistleblower-ordning, som er det, vi omhandler lige nu. Tak til Michael Hemming. Så er det Mikkel Andersen fra Socialdemokratiet. Tak for det. Jamen, det var os, der har på sidste økonomiudvalgsmøde bedt om at få lavet en undersøgelse af, hvordan vi kan arbejde med borgerrådgiveren. Vi har en holdning til, at whistleblower-ordningen synes, vi kunne være rigtig fin, men vi synes også, at det kunne være interessant at få lavet det som en del af borgerrådgiveren. Så derfor vil vi gerne bede om, at vi får det sat i gang og undersøgt, om vi virkelig kunne gøre det. Derfor har vi også lavet et ændringsforslag til den tekst, som du har lavet, så vi synes, at vi skal tage til afstemning, om det er den vej, vi kan arbejde for det. Jeg har sendt den til dig, Sascha, så kan I prøve at sende den ud til alle. Jeg kan bare læse den meget kort op. Socialdemokratiet foreslår, at whistleblower-ordningen undersøges, om den kan være en del af borgerrådgiverfunktionen og følge samme tidsplan som den, der er blevet vedtaget i økonomiudvalget, så vi lægger tingene sammen. Og ellers synes vi, det er en fin idé med en whistleblower-ordning. Har vi ingen problemer i overhovedet på samme, som du siger, Michael, med samme begrundelser. Tak. Forslaget så dermed er trukket, men at man koordinerer det i det arbejde, der kommer til at være økonomiudvalget. Så jeg tror, vi er enige. Trine Egtved. Ja, men hvad hedder det? Det eneste, jeg bare vil sige, det er, at det er jo sådan set bare det, jeg har bedt om i den her sag, at vi sætter arbejdet i gang, sådan så det, og så skal det hen i det rigtige udvalg. I det her tilfælde er det så økonomiudvalget, og det er fint. Jeg vil bare gerne have, arbejdet kommer i gang, og hvordan der så skal stemmes om det, det er der nogen, der er klogere end mig, der finder ud af. Bare vi kommer i gang med det, så vi kan få ryddet op. Så vi bare og med den forståelse, og jeg kigger rundt i byrådssalen, beslutter vi her i enhed, at vi sender sagen til økonomiudvalget til videre bearbejdning.